og velkommen til Sygeekspertens Web TV. Når man sidder på nettet og kigger på de forskellige maskiner, så er det nemt nok at sidde og læse produktbeskrivelsen og kigge på billedet. Der står jo en masse ting, som er gavnlige, men det kan være lidt svært at finde ud af, om det også fungerer i praksis. Vi vil med vores Web TV her prøve at hjælpe dig lidt længere på vej, når du sidder og kigger på maskinerne, end bare et billede og en tekst. Det gør vi med 5 testpunkter, 5 kategorier, vi lige kommer igennem. Og i dag, der skal vi kigge på denne Brother XN1700. Punkt 1. Betjening og trådning. Jeg har givet den 3 ud af 5 stjerner. Jeg synes, det er en standardmaskine. Der er ikke noget at bemærke der. Det er godkendt. Det kunne godt have været bedre. Men ja, det kunne også have været værre. Rent synlysmæssigt på maskinen, 3 ud af 5 stjerner. Igen, standard. Selvfølgelig, der er ikke rigtig noget at bemærke der. Styrke og kvalitet, 2 ud af 5 stjerner. Jeg vil lige pånævne her, at det kommer til at lyde lidt negativt, 2 ud af 5 stjerner. Men man skal også tænke på, at det er jo en konkurrence med maskiner, helt op til 25.000. Og ja, der videre deroppe af faktisk. Så 2, det er faktisk ikke en dårlig karakter. Jeg synes, det er godkendt, når man også kigger på det prisniveau, maskinen er i. Rent lyd- og støjmæssigt. Jamen, jeg har givet den 3 ud af 5 stjerner. Det er en fin maskine, og den er til at holde ud og sidde ved. Altså sygeoplevelsen her, den er godkendt. Får man noget for pengene? Ja, altså jeg synes faktisk, at det er et godt køb til prisen. Det der kan nævnes ved det er, at den ikke har stræksømmemaskinen, men hvis du bare skal sy lige ud af zigzag, og ellers bare lave nogle små reparationer derhjemme, så synes jeg faktisk, at det er et ganske udmærket køb. Jeg kan godt sætte tommelfingeren op ved det her produkt. Sygeeksperten vil gerne anbefale det, så hvis du er på udkig efter en maskine, der sådan ligger i den lidt billigere ende, så er det helt sikkert et fornuftigt valg. Tak fordi du så med.